Forkert. Rigtigt. Forkert. Rigtigt. Forkert. Rigtigt. Forkert. Rigtigt. Påklædning har sine tricks. Dem har jeg samlet i en ny bog fyldt med illustrationer. Bogen handler ikke bare om jakkesæt og klassisk herremode, som du måske kender mig for, men om hele garderoben. Alt fra t-shirt og shorts til jakkesæt. Når du har læst bogen, vil du ikke bare forstå tøj bedre og klæde dig bedre, men også købe bedre ind og have mere fornøjelse med din påklædning. Det lover jeg. Det er samtidig klart, at bogen er min vinkel på god tøjstil. Der er andre måder, man kan gå til mandens gevandter på. Det skal med. Jeg mener dog, at jeg har et solidt grundlag for at rådgive dig ud i påklædningskunsten og give tip, der holder. Jeg har i alt fald gjort mig umage for at lave en bog, der ikke bare er den sædvanlige etikettebog, gør dit, gør dat, men en bog, du kan bruge til at klæde dig med smag, med egentlig stil.